Det er dejligt at føle sig tryg. Se, hvad der er nyt, ja, det er spændende. Men det er det velkendte, der gør en tryg. Når kroppen gør noget velkendt, så føler den sig tryg, og hjernen kan slappe af. Hjernen har så meget at se til, at den elsker at få lov til at slappe af. Ofte er mennesket på vej frem. Vi vil gerne frem til noget nyt. Vi kan være interesseret i mere. Frem, nyt, mere. Men vi behøves ikke altid at skulle frem. Det behøves ikke altid være nyt. Der ligger stor værdi i at vide, hvornår nok er nok. Prøv at stoppe op. Prøv at kigge tilbage på det gamle. Værdsæt traditionen. Gentag det, som du allerede kender. I stedet for at gå frem, så kan du gå rundt. At gå rundt, det er der et specielt japansk filosofisk begreb for, nemlig Dogen. Det betyder den cirkulære vej. På de sydlige japanske øer Okinawa fødtes i 1868 Gichin Funakoshi. Han endte med at vie sit liv til udbredelsen af karate. I sin selvbiografi beskrev han, hvordan han gik under fyrtræerne og hørte vinden suse i dem. 空手の精神的な面についていつも何かしら考えていたようである。 Funakoshi var en utrolig pioner, der bragte karate fra Okinawa til det japanske fastland i 1922. Senere blev mennesker rundt om i hele verden grebet af den fascinerende kampkunst. Hvad handler karate så egentlig om? Funakoshi kom med sine bud i de 20 regler Nijukun. En af dem lyder: 技術より真術。 Det kan oversættes til: hjertet kommer før teknikken. På japansk er det et sjovt ordspil, hvor det lyder: hjerteteknik kommer før teknik. Man kan tænke sig om, hvad er hjerteteknik? Så det må det enkelte menneske selv finde ud af. Men heldigvis er mennesket jo bestemt ikke alene. Andre mennesker vil altid være klar til at hjælpe. I vores liv er vi heldige at kunne møde mange mennesker. Menneskers livsbaner bliver koblet sammen. År går, og år kan blive til årtier. Nogle sammenkoblinger vil vise sig at være mere betydningsfulde end andre. Igennem livet lærer vi fra andre mennesker, og vi må være taknemmelige over for hinanden. I morgen kan vi møde et nyt, spændende menneske. Vi kan være heldige at møde helt særlige mennesker. Mennesker med en erfaring ud over det sædvanlige. Mennesker, som tænker mere på andre end på dem selv. Mens vi lever, må vi lære af dem. 実るほど神戸を垂れる稲穂かな。 Tag en gang og kig dig rundt blandt de mennesker, som du kender. Alle mennesker er særlige, og de har hver især deres unikke evner. Det er evner, som de måske har udviklet på i mange år. Det er så dejligt at være i selskab med mennesker, der brænder for noget. Det kan endda være, at man er så heldig, at man har kunstnere i sin omgangskreds. Kunst kommer i alle afskygninger. Det kan ses, smages, føles og høres. Klarinettisten her anvender en særlig teknik. Cirkulær vejrtrækning. Der er en konstant, ubrudt strøm af toner fra klarinetten. Et menneske kan meget, men det er intet imod, hvad vi kan i fællesskab. Ens medmennesker kan berige en, og man må bukke sig for dem i respekt. Man må bukke sig for de normale,
de unormale og alle slags hjertevarme mennesker. Da Funakoshi var dreng på Okinawa for mange år siden, var karate ikke noget, man snakkede højt om. Det var forbudt. Træningen foregik i private baggårde og i ly af mørket. En mester, en sensei, havde kun få elever. Det var ikke nemt at slippe igennem porten til den hemmelige baggård. Senseien valgte nemlig selv, hvem han ville undervise. Funakoshis karatetræning lå i forlængelse af århundreder med samurai-kultur. Ånden, der svævede over baggården, var alvorlig. Fra Funakoshis Nichikun lyder det: 男子、門を譲れば100万の敵あり。 Funakoshi skriver selv om træningen dengang. 当時の稽古は一つの型を何ヶ月もいや何年も続けてやったもので、先生がよしとおっしゃるまでは1年でも2年でも反復させられた。 Nu om dage kan man ære Funakoshis arv. Hvad sker der, når man gentager den samme karate-teknik måned efter måned, år efter år? Regel nummer 2 i Funakoshis Nichikun lyder: 空手に先手なし。 Karate er en selvforsvarskunst. En nybegynder vil derfor den allerførste dag lære at parere. En af de allermest grundlæggende parader er Gidan Barai. Det er en nedadgående parade mod spark eller stød. Nybegynderen vil også den første dag lære Oiteki. Det er det mest grundlæggende angreb, hvor man går et skridt frem. I karate, der gentager man de samme teknikker igen og igen. Gentagelse af teknikker er et mål i sig selv. Gentagelse handler om konstant forfinelse. Gentagelse i karate er ikke noget trivielt. Gentagelse er ikke noget, man laver. Gentagelse er noget, der former en som person. Gentagelse er det højeste niveau. Gentagelse er kunst. Gentagelse er nemt for kroppen, men gentagelse kan derimod være svært for hjernen at acceptere. Men hvis noget er svært, så har man som regel fat i noget, der kan blive rigtig spændende og udfordrende. Det er dejligt. Mennesket vokser med udfordringer. Så derfor 1 times daglig gentagelse af Gidan Barai Oiteki. Året rundt, vinter, forår, sommer, efterår, hver eneste dag. Så snævert et fokus, så meget tid. Dagene går hen over vinteren. Om vinteren er bladene røget af træerne, det er koldt, og naturen er gået i dvale. Der sker ikke meget. Man kan beskrive det med intet eller tomhed. På japansk, nu. Hvad skal der fyldes i denne tomhed? Hvad skal mennesket fylde sit liv op med? Vinteren egner sig godt til at overveje, hvad man skal gøre. Hvad er vigtigt, og hvad er ikke vigtigt? At have nogle gode vaner, det kan være vigtigt. Om muligt, så kan man bygge sit liv op om gode vaner. I kulden står man ansigt til ansigt med sin egen udholdenhed. Den udholdenhed og de vaner, som man kan opbygge om vinteren, vil gøre en stærk til resten af året. Kulden er så dejlig frisk, og blodet pumper for, at man kan holde varmen. Man kan leve op i kulden, og man kan tænke, jeg vil. Kulden kan blive ens hjælper til, at alt kommer til at stå mere klart. I Nichikun anbefaler Funakoshi: 常に思念工夫せよ。 Det handler om virkelig at bestræbe sig. Man kan forestille sig, at man famler sig frem i en mørk gyde, der ender blindt. Man tænker, jeg kan umuligt komme igennem det her. Men man må søge ind til sine inderste evner og endnu længere. Det er en kamp. Men der findes heldigvis en god vejviser. Det er
yin-yang. Yin-yang handler jo om, at alting kommer i sæt af to. Nat og dag, kold og varm. Det er også tydeligt i Gidan Barai Oitsuki, der er tilbage, frem, forsvar, angreb. Jo bedre man forstår yin-yang, jo mere harmonisk bliver ens karate. For eksempel når man går tilbage og parerer. Den ene knytnæve bevæger sig i en udadvendt cirkel rundt ved hoften. Samtidig så bevæger benet sig i en indadvendt cirkel baglæns. Det bliver til 2 halvmåner, der mødes og former en fuldendt cirkel. Det er svært, men når det lykkes, så kan man føle så dejlig en harmoni. Der ligger stor værdi i det enkle. Vi ved det, kærlighed og kildevand, det er det bedste. Man kan vælge at dyrke det enkle. Ofte er det sparsomme rigeligt. Man kan vælge at begrænse sin aktivitet. Man kan begrænse sig på det fysiske plan. Gidan Barai Oitsuki, det er meget enkelt. Det tager blot nogle sekunder. Det er til at overskue. Man kan også begrænse sig på det mentale plan. Man behøves ikke have mange bolde i luften. Bare koncentrere sig om at trække vejret. Bare koncentrere sig om sin teknik. Når man begrænser sin aktivitet, så sænker roen sig. Man er i øjeblikket. Man tænker ikke på andet. Ens sanser er skærpede. Tidsfornemmelsen forsvinder. Omgivelserne smelter sammen med teknikken. Der sker ikke særlig meget. Pilen peger ind på en selv. Der peges ikke fingre af andre. Henover vinteren fik kroppen tid til at mærke efter. Kroppen kunne værdsætte alle de dybe vejrtrækninger af den friske vinterluft, og kroppen lærte præcis, hvordan vejrtrækningen hang sammen med øvelsens 3 dele: parade, stød og stilstand. Dagene gik, og foråret kom snigende. Naturen vågner, og meget sker efter, at alt har stået stille om vinteren. Det bliver lysere, og temperaturen stiger. Alt vibrerer. Man er omgivet af en verden, der hele tiden forandrer sig. Der er små ændringer og store ændringer. Og det samme skete for Gidan Barai Oitsuki. Hele tiden kom der nye indsigter, og teknikken kunne løbende blive forbedret. I overgangen fra vinter til forår kan man fyldes med skabertrang. Der er så meget spændende at tage fat på. Man kan glemme tid og sted og have bare til. Igen handler det om ja, og solen smitter en med glæde. Foråret er fantastisk med så mange ting, man kan smile af. Fra de bare grene om vinteren, dem har man længe måttet nøjes med, til at man nu kan droppe vinterjakken. Det er en nydelse at gentage Gidan Barai Oitsuki, og det er en nydelse at se bonsai-træerne igen springe ud. Æbletræet fik smukke hvide blomster, og æbletræet blev en slags pejlemærke. For de hvide blomster vil jo senere udvikle sig til æbler. Hvordan ville ens egen forståelse måtte udvikle sig? Hvilke indsigter ventede der måtte ude i fremtiden? Udvikling og nye indsigter er godt, for det leder en ind til kernen. Man skal vide præcis, hvad man foretager sig, og hver teknik har en kerne, en form, en standard. I karate er der stort fokus på standarden. Men hvad er egentlig den tekniske standard for Gidan Barai Oitsuki? Der er 1000 detaljer, som skal være korrekte. Der findes retningslinjer for hver eneste del af kroppen, når teknikken udføres. Først er der skridtet tilbage med Gidan Barai. Alt skal være på sin rette plads med hoved, albue, hæl osv. Næst ved skridtet frem er der igen en helt præcis måde, man skal stræbe efter.
Prøv at tænke på de syle, spidse nåle overalt på fyrtræet. Hver en nål kan ses som en teknisk detalje, som hjernen skal bekymre sig om for at opnå perfektion. Vi siger shō shin mukam. Når man tager skridtet tilbage, så begynder hjernen at sende direktiver ud i kroppen. Og man kan føle sig helt lammet af alle kravene. Vejen frem er at trække vejret. Luften glider jo ubesværet igennem fyrtræets nåle. Træk vejret og bevæg dig frit. En snegl mestrer et særligt teknisk direktiv, som findes i karate. Sneglen viser karateeleven, hvordan fødderne skal bevæge sig. Man skal nemlig tilstræbe, at ens fodsål, hæl og hele foden holdes parallel med overfladen. Både når man går tilbage, men også når man går frem. Henover foråret, uge efter uge, blev både små og store emner undersøgt. Det skulle vise sig, at den lille, enkle øvelse var langt mere kompleks end forventet. Men det var helt fint. For eksempel, hvordan trækker man egentlig benet ind efter at have stødt? Hvad gør benene helt præcist? Hvad gør ens ryggrad og kranietop? Langsomt sprang bonsai-træerne ud, og langsomt forstod man, hvad benet og kroppen gjorde. For kroppen skal have tid til at mærke efter og godkende den nye indsigt. Der var uklarhed, tvivl og overraskelser. Men foråret er jo en fantastisk tid. Bonsaierne bliver lysegrønne. Mørket forsvinder. Der var sekunder, man aldrig glemmer. For pludselig kunne man indse en løsning. Støt arbejdede man sig ind mod kernen. Den fantastiske sommer, strand og varme kan nu nydes. Glem alt om teori, standarder og direktiver. Karate følger med dig, hvor end du tager hen. Omgivelserne er nye, men karate er den samme. Nyd at træne, det er det vigtigste. Vær taknemmelig for sommerens sand mellem tæerne. Fortid og fremtid er blot skygger. Nyd øjeblikket. Den daglige træning er vejen. Bare træn og nyd det. Sommeren fortsætter med en dejlig 14-dages ferie i Norge. Rutinen med gentagelse en time hver dag tog med til Norge. Den cirkulære vej skal ikke afbrydes på grund af ferie. Solen steg langsomt op på himlen, og den stråler ramte fyrtræerne. Træernes skygge var ens eneste træningspartner, og skyggen havde ikke travlt. Den trak langsomt hen over landskabet. Hjernen fik flip, og vi allerhelst afbrød cirklen. Formen føltes som en spændetrøje. Jeg gider ikke. Men så en morgen kom en fantastisk følelse af frihed. Bare giv slip, bare glem du er irriteret, bare lad ærgelsen forsvinde, for form kan være frihed. Karate kan bruges som et redskab til at leve livet. Når man gentager, så undersøger man, hvad redskabet består af. 天に星、地に花、人に愛。 Når gitteren badai udføres, så trækker man vejret ind. Hænderne knyttes hårdt. Men man skal huske at slippe spændingen. Man skal nemlig bevæge sig let og ubesværet. Luft strømmer ind og blødgør ens knytnæve. Man kan forestille sig, at man spreder blomsterfrø fra hånden i takt med, at man bevæger sig fremad. Knytnævens stød, slag og angreb, ja, det er karate. Men mennesket har jo et højere niveau. Kærlighed til hinanden, hård træning, eksplosion og spænding må udvikle sig til kærlighed. Fra karatens fødsel var essensen, at man ikke bar våben. Den tomme hånd må i stedet for fyldes med blomsterfrø. Funakoshi skriver, at karatetræningen skal skabe et menneske,
der kan få små børn til at grine, men der også på grund af styrke og udstråling vil få en tiger til at krybe i skjul. En af Funakoshis Nichikun lyder: 人の手足は剣と思え。 Det er sandt, at karate handler om kamp. Balancen er også at dyrke modstykke, blomsterfrøene, kærligheden. Det var en tidlig morgen i et sommerhusområde på landet. Et rådyr kom pludselig springende igennem terrænet. Fra de åbne marker og skov til et hop ind over hækken til sommerhusets have. Rådyret tog ikke hækken som en skillelinje. Mennesket derimod ser skillelinjer. Mennesket går meget op i mit, dit, hans og hendes. Men det kan være godt at gøre lidt som rådyret og glemme skillelinjerne. Når man gentager i det uendelige, er det som om man udvisker sit ego. Egoet træder mere og mere i baggrunden. Man kan opleve, at skillelinjerne begynder at udviskes. Man mærker tydeligere og tydeligere, at vi som mennesker er i samme båd. Himlen viser tegn på regn. En vild sommerregnbyge virker til at være på vej. Sådan er det nogle gange om sommeren. Inden regnen kommer, så skal udendørs dojoen forskønnes med en helt særlig sten. En gang stod stenen og beskyttede indkørslen mod nærgående hestevogne. Det var foran et ølbryggeri, som slægten drev i flere generationer. Det er mange, mange år siden. Det var cirka, mens Funakoshi på Okinawa testede styrken på sine karatebenstillinger imod sommerens tyfoner. 足場の悪い屋根の上に腰を落として楽器と立ち、両手で一枚の畳を支えて真っ向から風に立ち向かっているのだった。もう何度も強風に煽られて屋根から転げ落ちたと見え、そのたくましい体には肩から背から手と言わず足と言わず泥がべったりとついて雨と汗にドロドロに流れ浸っていた。 Nu falder regnen på stenen. Et gammelt ordsprog lyder: 雨だれ石をうがつ。 Skridt for skridt kan vi opnå vores store drømme. Med snusfornuft kan man ikke udrette store ting. Fra ingenting over små hvide blomster til saftige, færdige æbler. En dejlig ting ved sommeren er, at æbletræet begynder at bære frugt. Bærer ens gentagelser så også frugt? Ja, på et teknisk plan, så bærer de frugt. Man nærmer sig en forståelse af helt præcist, hvad man laver. Men man skal i sit sind huske, at gentagelser ikke behøves at bære frugt. Gentagelserne er i sig selv frugten. Katten har stor tålmodighed. Det er dens natur at være tålmodig. En kat kan sidde den halve nat og vente på en mus, der pusler under gulvbrædderne. Man siger, at alt godt kommer til den med tålmodighed. Eller man siger, hastværk er lastværk. Når man gentager og gentager, så træner man sin tålmodighed. Når man gentager, er man egentlig bare til stede. Kroppen er til stede. Alle mulige andre ting, ja, de må altså lige vente til bagefter. Alle hjernens pludselige tanker, idéer, krav og ønsker, ja, de må lige vente. Når man gentager, er det som om man sætter livet på pause. En pause skaber ro, og hvem kan ikke have brug for ro? Et gammelt ordsprog lyder: 石の上にも3年。 Hvad betyder det egentlig? Skal man ende med at forlade stenen? Er det efter 3 år, at man eventuelt kan forlade stenen? Eller er 3 år bare starten for stenen af tryghed? Man kan tænke på kampkunstens princip om shuhari. Som nybegynder skal man tålmodigt respektere det basale, men senere kan man udvikle på det bestående. Til sidst rykker man på sindens forgodtbefindende, og kreativt kan man gå
nye veje. Sommeren kom og lagde en varm, behagelig dyne ud over det hele. Der var ikke rigtig flere kropslige, tekniske detaljer, som hjernen skulle analysere. Der kom ro på teknikken. Det var som den stille sommeraften. Men med et starter naboen græsslåmaskinen. I den nu ledige hjerne begyndte alle mulige dagdrømme at kværne løs. Kunne der monstro også komme ro på hjernen? Den køligere tid vender tilbage. Kulden skærper sanserne. Man trækker vejret dybt, og den friske luft gør godt for hele ens krop. Alle de farvestrålende blade falder nu gradvist til jorden. Lige for ens næse hænger lærdommen. Naturen er en fantastisk læremester. Bladet svæver hurtigt og nemt mod jorden. Det er så simpelt. Ens teknik må være som efterårsbladet. Bare svæve gennem luften. En dag i dojoen hang den mindste lille mikroæderkop og svævede i luften. Der var vel 6-7 meter op til loftet. Utroligt. Æderkoppen mindede os om en af Funakoshis Nijukun. 心は放たんことを要す。 Fuldstændig naturligt hang æderkoppen bare der i sin usynlige tråd midt i rummet. Det må være kommet kravlende hen over loftet, og som et, uden anstrengelse, helt naturligt, må den have sluppet. Svævet ud i det fri. Sådan må sand karate være. Parade og stød, det er selve kampen. Derpå vender man tilbage til udgangspositionen. Armene krydses og går ned efter. De bevæger sig ikke særlig meget, men ånd samtidig langsomt ud. Føl, at den korte distance er en uendelig distance. Kampen er slut. Man slipper spændingen. Hjertet frigøres. Året er snart gået, og især én ting står fast. Karate opstår, når man gør noget. Ikke når man tænker, men når man træner med sin krop. Funakoshi skriver: 教えてもらった要領はすぐに忘れる。しかし、自分の体で得得したものは一生涯忘れようとしても忘れるものではないのである。 Zenmester Shunryu Suzuki har samme holdning. Har du et problem, kan det måske på overfladen hurtigt blive løst, hvis du følger et godt råd fra en anden person. Men det er langt bedre, hvis man selv virkelig finder ud af det, livet. Suzuki sammenligner det med, når man leder efter sin hovedpude i mørket midt om natten. Hvor er min hovedpude? Hvor er den? Så bruger man alle sine sanser, sin sande natur. Sindet er åbent for alle muligheder. Det er en stor kontrast til, hvis en anden person bare rækker puden til en. Her, værsgo. Et år går hurtigt. Så hurtigt. Husker man nu at gøre det, man gerne vil? Hvilke minder kan man se tilbage på? Hvilke minder er kærest for en? Hvilke medmennesker har givet en helt særlige minder? Og hvad vil man egentlig gerne selv give tilbage til andre mennesker? Med Funakoshis ord, så kan man spørge, hvad er så ens egen hjerteteknik? Hvad består den af? 少年追いやすく学なりがたし。一寸の光陰軽んずべからず。いまだ覚めず地頭春草の夢。改善の御用すでに修正。 Året er gået. Den cirkulære vej fortsætter. Fra ens indre kan man høre senseis stemme give kommandoerne. 更新下山払い。追いつき。治れ。
反対、右下段払い。追いつき。治れ。